such quality, one wonders how it ever got made. Viagra. The power of Viagra. PlayStation. Hvor ser I godt ud? Ja. Det er ikke bare noget, jeg siger, fordi vi skal være sammen hele aften, men det skal vi simpelthen, mine damer og herrer. Jeg skal være jeres form for centervagt her i aften. En, der ligesom tager sig af sagerne op på scenen, og senere, der skal vi finde ud af, hvis I har nogle problemer, så løser vi simpelthen dem. Spørgsmålet er, inden vi går i gang, er der nogen af jer, der kan huske, hvad I lavede i 90'erne overhovedet? Hold nu op med at løbe, det kan I jo ikke. Det kan man jo ikke, altså lightergas og de små kugler fra Marokko, det var ligesom det, man husker fra 90'erne. Hvad lavede vi i 90'erne? Kan vi huske det? Der var jo ikke engang internet i halvdelen af 90'erne. Der var ikke noget, der hed RedTube. Der var ikke noget, der hed xvideos.com. Der var ikke noget, der hed Tube Galore fra den visuelle Christian.com. Der var ikke engang Two Girls and a Cup. Og den kender I bare i svin. Men vil I huske musikken? Er det korrekt? Det er nemlig lige det, vi kan, mine damer og herrer. Og der er nogle af jer, der kan huske Days. Er der så nogle af jer, der kan huske? Og det er ikke pinligt at sige ja, fordi vi er enige om alt, hvad der sker herinde i aften. Det bliver mellem os, og det er en aftale. Perfekt. Er der nogle af jer, der kan huske? Dr. Bombay! Okay. Er der så nogen af jer, der kan huske Hathaway? Kære Aalborg, skal vi ikke blive enige om, at vi laver en aftale, os alle sammen, at i aften fester vi, som det var i 90'erne? Så er det mig en stor fornøjelse at sige, at nu er klokken simpelthen 4 minutter over 21 en lørdag aften den 15. september. For 12 år siden spillede de sammen for sidste gang. Ja, det er 12 år siden, at de første, der skal åbne scenen, sidst var sammen. Mine damer og herrer, giv en stor hånd og rigtig hjertelig velkommen til Hidden Heights!